Kære tilhørere, de kender sikkert Johannes 3,16, det vers, vi kalder for den lille Bibel. Således elskede Gud verden, at han gav os sin søn den enbårne, for at hver den, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have det evige liv. Hver gang jeg læser det vers, tænker jeg også på Efeserbrevet 3,18, hvor Paulus beder om, at vi må kende Guds kærligheds højde, dybde, bredde og længde. Til intet sted har vi Guds kærligheds 4 dimensioner udtrykt så klart som her. Højden i Guds kærlighed er den første sætning. Således elskede Gud verden. Allerede dette er forunderligt, at Gud, som bor i det høje og hellige, elsker den verden, som han selv siger ligger i det onde. Den verden, hvor der hades og myrdes, lyves og stjæles, kriges og slås, og hvor mennesker forbitrer og ødelægger livet for hinanden. Men det var det, Jesus kom for at fortælle os om i mange lignelser. Det tabte får, den tabte mønt, den fortabte søn. Men hvor er det godt, at Gud ikke nøjedes med at sidde op i sin himmel og have ondt af os. Her kommer vi til dybden i Guds kærlighed, så at han gav os sin søn den enbårne. Guds kærlighed steg julenat herned til os i det lave, så vi nu kan sige med Paulus, Jesus Kristus elskede mig og gav sig selv hen for mig. Eller som Jesus selv siger, menneskesønnen er kommet for at give sit liv til en genløsningsbetaling. Dette er mit legeme, som gives for eder. Han gav og gav, til han ikke havde mere at give os. Her kommer vi til bredden af Guds kærlighed. Han gav sin søn den enbårne, for at hver den, så bred er Guds kærlighed, hver den, som vil, han modtage livets vand uforskyldt. Og så er det lige meget, om du er en stor synder eller en lille synder, til Gud har ingen sted børn. Længden i Guds kærlighed er den sidste sætning, men har et evigt liv. Ja, så længe varer Guds kærlighed en evighed. Men der stod en betingelse. Hver den, som tror på ham, kære tilhører, vær oprigtig. Har du i tro modtaget denne kærlighed, som Gud tilbyder også dig i sin søn? Og hvis du ikke skal fortabe, som der stod, så beder jeg dig indtrængende og alvorligt. Sig ikke nej til Guds kærlighed, men luk dit hjerte op for ham. Måske du vil spørge, hvornår bliver jeg værdig nok, god nok til den kærlighed? Min ven, det bliver du aldrig, men hør, hvad Guds ord siger. Gud beviser sin kærlighed ved at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Mens der endnu ikke var den mindste tegn til forbedring eller forvandling. Og det er derfor, vi præster altid siger til folk, kom som du er, med dit onde, hårde, kolde, urene og fattige hjerte. Til Jesus er endnu synderes ven. Tag imod den kærlighed, der tilbydes dig i ordet i dag, og lev så dit liv i Guds kærligheds solskin. O Gud, vi takker dig for din grænseløse kærlighed, og vi beder dig, at ingen må stå din drejende kærlighed imod og gå fortabt, men at alle, som lytter, må lægge sig ind til dit varme hjerte og smage, erfare og opleve din kærlighed. Amen. Da fristeren første gang mødte mennesket, var det med et ganske lille og tilsyneladende uskyldigt ord på 3 små bogstaver. Mund. Mund Gud virkelig har sagt. Og det underlige var, at mennesket troede fristeren mere end Gud, og handlede som om Gud ikke havde talt eller ment det, han sagde. Bagefter blev de klogere, disse 2 første syndere, men der var det for sent. Herligheden var tabt, og med den det evige liv hos Gud. Men slægten tog ikke lære af deres erfaring eller senere af menighedens indtrængende formaning op gennem tiderne. Bestandig lød fristerens beroligende, mund Gud virkelig har sagt. Og han, løgnens far, blev troet gang på gang og adlydt, ja påkaldt. Han blev i sandhed denne verdens Gud, som Paulus siger. Når Gud sagde til slægten, at stadig frygteligere krige med hungersnød og pest i kølvandet ville blive følgen af slægtens ulydighed imod Herrens Gud, så sagde djævelen mund.
og mennesker sang med på omkvædet. Det går nok ikke så slemt, som præsten prædiker. Og så gjorde man nøjagtigt, hvad man selv ville, og erfarede, at hvert ord, der udgår af Herrens mund, er sandhed, selv det strengeste. Men skønt man så det gang på gang, ville man ikke indse og give Gud ret. Nej, hellere fulgte man den næste forfører, og vågede endnu en gang at regne med, at Gud kan ikke nænde. Derfor haster vi nu mod en 3. verdenskrig, frygteligere end noget menneske kan forestille sig. Gud har sagt det. Når Gud siger, at de gudløse, de uomvendte og de navnkristne går fortabt i evighed, så visker Satan mund, og det moderne menneske forarves og siger, at det kan en kærlig Gud ikke nænde. Det er blot snæversynede mørkemænds tale. Så viser man denne ubehagelige sandhed fra sig, og føler sig en stund helt lettet derved. Man gør lige, hvad man vil. Der er jo intet at frygte for. Og man griner bredt af dem, som drevet af Jesu Kristi ånd, gør, hvad de kan for at standse de arme, forvildede mennesker. Indtil grinene den dag stivner i rædsel i fortabelsens afgrund. Så var det dog sandt alligevel. Min kære ven, som nu lytter til dette budskab, vil du tro Gud? Eller tør du virkelig vælge at tro løgneren, skønt han gang på gang bliver afsløret som din værste fjende? Gør som jeg siger, og I skal erfare, om læren er fra Gud, siger Jesus. Og hele Jesu Kristi menighed op gennem alle tider vidner som med en mund. Vi erfarede, at Jesus taler sandt. Tør du vise dette enstemmige vidnesbyrd fra dig? Jeg ved, at om du gør det, der handler du imod en røst i dit eget hjerte, som i dette øjeblik tydeligt siger dig, dette er et kald fra den hellige, levende Gud. Se dog, hvilken guddommelig kærlighed, der nu møder dig. Trods din modstand indtil i dag, indbyder Jesus nu dig til at komme. Tro så ikke ham, som i baggrunden visker sit lokkende. Det kan du gøre en anden gang. Nej, i dag, når I hører Herrens røst, der forhærd ikke jeres hjerter. Hører du? I dag, du ejer kun et nu. Amen. Hernede er de evige arme. Det er ikke en gammel sentimental svada, men det er velbetænkte ord af en erfaren mand, som dermed siger, at han aldrig er ensom og hjælpeløs, men altid ved sig tryg under alle kår, som et lille barn i fars eller mors arme. Jeg ved godt, at netop det vil mange kalde sentimentalt. Og mens man føler sig ung og stærk, er det nemt at gøre nar af den slags tanker og tale. Manden vil nok kalde for sin hat og behøver ingen barnepige eller en mor eller far til at klare sagerne. Men jeg ved også, og det gør du med, kære ven, at vi alle kommer i situationer, hvor vi brændende ville ønske, at vi havde en mor eller far, som forstod os og kunne klare sagerne for os, som da vi var små og kunne gemme os i nogle kærlige og gode arme, som holdt os fast og trøstede os. Men fars og mors arme når ikke langt. Måske de er døde og slet ikke mere kan hjælpe os. Og nu er der ingen, som rækker armene ud for at trøste og hjælpe, men der er alt for mange fangearme, som man kommer snavset og elendigt ud af, om ikke man bliver siddende hjælpeløst fast i dem. Jeg vil gerne fortælle dig, at det Guds ord hernede er de evige arme, som blev sagt for mange hundrede år siden. Det har bekræftet sig gennem årene, og det bevidner alle vi, som mødte Guds gode og frelsende arme og fandt hvile i dem. Der var en gang, da Gud ynkedes inderligt over os, fordi vi var hjælpeløse og prisgivende, fanget i ødelæggende arme, som ikke ville slippe os. Vi var som i en blækspruttes arm, og det hele var håbløst. Så mødte vi ordet om ham, som kom fra Gud og som kaldte og sagde, kom hid til mig alle, som lider mørke og er besværede, og jeg vil give jer hvile. Og de, som ikke bare råbte af og til, når de følte nøden størst, men som søgte Jesus Kristus i fortsat bøn, og kom til ham for at blive hos ham, de erfarede, at vor Herre Jesus Kristus er en levende virkelighed. Han tog imod dem, frelste dem fra blækspruttearmene
og gav dem hvile og fred. Altså hos Jesus erfarede vi Guds evige arme, og at de når helt herned. Det erfarede jeg engang, da jeg var helt fortvivlet, og havde opgivet at kunne blive hjulpet ud af min synd, der var som blæksprudte arme, der holdt mig fast. Der blev det mit ord fra Gud, som har hjulpet mig til i dag. Jesus Kristus er i går og i dag, ja til evig tid den samme. Kære ven, prøv at kalde ærligt på Jesus. Søg ham af hele hjertet og bekend alt for ham, og giv dig ham i vold. Han vil frelse dig og være hos dig, så du erfarer den kristne tryghed, fordi hernede er de evige arme, og vi må være og blive Guds kære børn for Jesus skyld, gemte i de evige arme.